Sådan udfører man pluk med scannermenuen. Det er F2 pluk. Vælger det lagersted man er på. Bladrer hen til den forsendelse som man vil plukke fra. Læg mærke til at teksten hernede viser forsendelsens navn. Trykker jeg F2 for at vælge forsendelsen. Trykker F2 for at vælge plukruten. Plukpallen som der skal plukkes til. Og nu er jeg klar til at plukke. Går i gang med at plukke. Man skal kvittere for hvilken palle-ID der plukkes fra. Ligeledes hvilket varenummer der plukkes. Det er sikkerhed for at ramme det rigtige varenummer. Jeg er sikker på at få det rigtige varenummer med. Og heroppe kan man se hvor meget restantal det drejer sig om. Jeg kan finde de 60 stykker på pallen og vælger F2. Skærmbilledet finder ud af at nu er hele plukruten plukket, og jeg leverer pallen til det forsendelsesområde der står her. Trykker F2. Nu er plukket udført.